Jeg hedder Mikkel, jeg er 14 år gammel, og jeg går på fiske 1. Vi har været ude at fiske og fået kurser i, hvordan man skal fiske, for eksempel på åen eller på kysten og sådan nogle ting. Lært knudebinding og sådan nogle ting. Jeg hedder Joachim. Hvor gammel er du? Jeg er 14. Er det første gang, du er på julenedkursus? Ja. Hvad synes du om det? Det er meget fedt og meget hyggeligt. Man får meget hurtigt nye venner og sådan noget. Og alle folk er søde og hjælpsomme. Jeg hedder Victor. Jeg er 14 år, og jeg går på fiske 1. Hvad har du lært? Jamen, hvordan man fisker. Fisk i åen og på kysten og alle mulige andre steder. Mm. For eksempel at lære dig at støbe blink. Støbe blink? Ja. Har du prøvet det før? Nej, det har jeg aldrig prøvet før ellers. Var det nemt nok? Ej, det var lidt udfordrende i starten, men man fik hurtigt styr på det. Ja, lige præcis. Var der nogen til at hjælpe dig så? Ja, det var der. Der var nogen, der havde prøvet det før. Om aftenen, der er der mulighed for, at man kan komme ind og binde fluer eller lave sin egen blink. Og det er også super fedt, for det er ikke noget, man normalt gør sådan derhjemme. Hvis man ikke lige har alt grej, der skal til, for skal en del til. Tre ting, der er rigtig fedt ved julenedkursus. Hvad skulle det så være? Fællesskabet omkring fiskeri. Kammeratskab og sjove og gode oplevelser. Er der en bølge? Ja! Ja, der! Rolig rundt! Fedt. Ja. Ja, hvordan, mand! Hvad lærer I i klasselokalerne? Vi lærer for eksempel nogle gange, så får vi fremlæggelser om de forskellige typer fiskeri. Gedefiskeri, medfiskeri, kyst, på og sådan noget. Mm. Skal du tilbage til næste år? Ja, det skal jeg. Skal du tilbage til næste år? Det skal jeg. 100%? Ja. Skal du tilbage til næste år? Ja. 100%? Ja. Fedt. Det er jeg sgu glæde mig til.